fik ham. Jeg gider ikke. Yes! Yes! Fuck this, man. Så er vi ready til fucking... Jeg er klar, man. Okay, jeg er rich. Hvad skal vi hedde, William? Hvad skal jeg hedde? Er du gået i gang med at optage? Ja, jeg går i gang. Okay, I er ready. Jeg ligger simpelthen bare nøgen nede på jorden. Det tror jeg lige, vi skal klippe ud af det der. Så skal vi ud. Kom, vi er færdige herinde. Nu skal vi ud og blive... What the fuck? Den er healer. Jeg healer. Okay, jeg healer. Jeg healer. Jeg fik ham. Fuck. Fucking hell. A big tree. Det var bossen. Det er en boss. Skal vi se, om vi kan tage ham? Hurtigt. Jeg fik ham, fandme. Der. Dø. Der skete et eller andet. Hallo? Fuck, det er nemt, det her spil. Hey! Hvad så? Så, mand. Chiller vi? Du er helt væk, jo. Så Jonas. Hvorfor er du så fucking grim? Fuck, sker der for ham der? Fuck. For helvede, jeg dør. For det var efter mig nu. Come over here and kiss me on my hot mouth. Hjælp mig, William. Jeg kommer. Hey, you bitch. Kom her. Hvad? Jeg skal op ned i den her sump her. Du skal ikke hoppe herned. Det kan du godt. Lige meget. What the fuck? Den var vanvittig, den der. Ja. Fuck, du ligner Kratos. Boy. Bare sådan fra bagfra. Prøv at se min hage. Prøv at se min side profile. Den er crazy. Hvad er det her? De holder det bevogtet, Johans. What? Jeg er død. De skyder pile. Det er den der. Hvordan står der og skyder pile efter så? Han er crazy ham der. Der er en fucking borg. Skal vi ned til den? Ja, sgu da. Der er et eller andet ting her. Hvad fuck er det? Det er sådan nogle gigantiske spydskud efter. Fuck, det er voldsomt det der. Kan vi dræbe den? Okay, vi skader rimelig meget på den. Pas på! Vi fik den. Det var faktisk nemt. Prøv at se ham her, mand. Han er død. Det var sejt det der. Teabagger. Hvad er du teabagger? What? Hvad var det der? Fucking sygt bug her. Det der er 3. Okay, jeg kommer ind nu. Hvad er det for lidt svær? Vi skal tage med bossen, William. Kom, bitch! Han har ikke noget på mig, Johans. Han har ikke noget på mig. Okay, han har noget på mig nu. What? Hvordan gjorde det? Så vi tager det til at drage det igen. Nej. Ikke nu. Vi kan gå under broen. What? Så det kan bare helt dumt stoppe den. Det er lidt fucked up. Ja. Yeah. What the fuck? Ja, det der. What det the fuck? Prøv at tage den. Hvad fuck er det der, han kaster efter mig? Løb, bitch! Ramte ham ikke. Nej! Nej! Fuck, det skader meget! Han er crazy, ham der. Hvor er ham, Johans? Ja! What the fuck? Okay. Ham skal vi tage. Han skal vi lade os dø.
man. Yes! Yes! Fuck yes, man. Yeah.